bare se, når den går op og snører det. Det er super genialt. Den går ned der, lukker den op, snører den, og bøjer den ind og trykker den. Living buttermilk, it's been som er spiren, og som er så derefter Asta og Færle. Der sker det, at det man har herinde, det er selve vandtoftet. Det er vores spiring af vand hen foran. Det er meget flot, at den gamle dag, der var der jo... Jeg gjorde det forleden dag, jeg prøvede at gå ind på nettet og slå fynske bryghus op. Skål! Can we say it? So this is the barrel number 2. Yes. And Hvad med at kage? Går det godt? Jeg optager dig. Det er ikke billedet, det er film. Så du skal se aktiv ud. Hvad? Hej ven! Sheets of white and a freight train running to the middle of my head. Håndtung? Ja. My vision's overcast. You made me blind, and I did not see. Your world was not for me. Oh, I'm back on the road again. Er det godt, Hans Henrik? Hvad har jeg at byde på?
eller whisky? Ja, det er bare at tage noget. Hvad skal du have? Er det mor? Det er en næsten. Moster. Er det godt? Er det noget, I kan lide? Er det noget, I kan lide? Jancy, skål. Kan I lide det? Hvad? Er det hyggeligt? Det her det er helt klart en årlig tradition. Det lyder godt, men vi er her ikke hvert år. Men næste gang det er. Det må I lave.